på sidelinjen. Iversen forsøger at rebounde. Yes, godt kæmpet ind til Benson og to point. Vigtigt at få Penn i gang. Han har været god i den danske liga, men han har ikke haft en særlig god EuroChallenge. Det her, det var et let dunk. Afsted går det Bakken Bears. Salert har brændt den enkelt her fra hjørnet. Den her sætter han. Morten Salert. Screeninger. Og ja, tæt på sidelinjen, Hunter. Tag den ind. Oh. Brager ind i Chris Christoffersen, der altså slår sig. Kommer de tilbage for at matche op. Ulyanko startede kampen. Ny anker, rebound. Milkovic nu med en træer. Og så switcher han endelig ind. Lindberg tipper den ud. Bakkersted. Undertal situation. Træder tilbage og scorer to point. Kenny Bakker. E rebounder. Og ja, så smider han væk. Og lad os så se, hvad Harper finder på. Værsgo, sådan afslutter man det fast break. Det må han til Harper. Lærke på pladen. Lidt heldigt, men vi har brug for alt det, vi kan få med. Salers, det er stærkt. Godt forsvar. Lærke. To point. Fem i streg til Thomas Lærke. And one. Benson bliver fejlet. Iversen over for netop Hunter. God aflevering til Jacobsen. Tre points forsøg og scoring fra hjørnet til Bakken. Oj, Harper. Fløjlshandskerne, de er røget af hos Bakken Bears. Afsted går det. Tilbage til Jacobsen. Ja tak, tre point. Jacobsen fra hjørnet. Yes. Tre points forsøg. Laskevits rebounder og går højt på pladen. Et godt forsvar. Bakken Bears stjæler den. Iversen afsted. Pind med. Jacobsen. And one. Yes. Andreas Jacobsen. Det er godt nok to band. Oh, så er det godt at have lange arme. Jens Lavlund. Og jeg er glad for opgaven, men det er en stor opgave, for der er masser af pres. Tre point, Ulyanko. Bakker. To point. Stop. Hvis de får stoppet tiden en gang til, i virkeligheden kan de komme på straffekastlinjen. Brandon Penn! Ja! Yes! Yes! 3 point, Brandon Penn! Og så er det en 5-points-kamp. Tiden stopper de sidste 2 minutter. Man slipper altså uden videre tiltale. Bakker 3 point. Ej, han rammer den. Sådan. 3 point. 72-76. Lad os se, om han stopper op. Det gjorde han sidste gang. Det tager for lang tid nu. Øj, det er godt tippet i, Brandon Penn. Det har været en god sæson for Bakken Bears. Kampen slutter.